Okay. Jeg synes, at det skal være sværere at få kontanthjælp, fordi der er rigtig mange, som der bare sådan bruger det som en nem løsning, fordi de ikke kan tage sig sammen til at få job. Og så er det rigtig træls for dem, som der ligger og betaler rigtig meget skat, at deres penge skal gå til folk, som i princippet bare ikke kan tage sig sammen. Så det vil sige, at du vil afskaffe nogle af de ting, velfærdsstaten ligesom går ind og dækker over? Ja, præcis. Og så lave et eller andet med, at hvis man for eksempel bliver fyret, som du sagde før, at så lave en 3-måneders regel, der går på, at så kan du få støtte i de 3 måneder, så du har til at finde et nyt job. Og så efter der skal du videre til en ny ansøgning for at kunne få videre støtte, hvis det er, at du stadig ikke kan finde et job, eller ikke har mulighed for at arbejde. Men tror du ikke, man på den måde også ville bruge rigtig mange penge på, at man skulle undersøge, om folk skulle have lov til at få støtte? Jo, men jeg tror alligevel, at de penge, som der ville blive brugt på at undersøge, ville du stadig kunne spare ved, at der var mange, der blev sorteret fra. Okay, men altså, jeg kan i hvert fald ind for, at vi skal bevare den universelle velfærdsstat, men jeg er nok enig med dig i, at der er nogle ting, der er nogle ting, vi bruger penge på nu, som vi måske ikke burde bruge penge på. Ja. Men der skal stadigvæk være plads til, at de svage i samfundet skal kunne leve et anstændigt liv. Ja, men jeg synes stadig, at der skal være strengere regler omkring, hvem der har behov for den ekstra støtte. Fordi der er for eksempel rigtig mange unge, som der tager jeg kender i hvert fald 4-5 stykker, som der kører på kontanthjælp allerede, og de er måske i 20'erne, ikke? Og det er jo ikke... Er det fordi, de ikke har taget en uddannelse? Det er fordi, de ikke kan tage sig sammen. Til at få noget uddannelse? Præcis. Og så nogle som dem, synes du ikke behøver at blive støttet? Altså. Nej, fordi de kan sagtens tage en ungdomsuddannelse. Det er bare dem selv, der ikke kan tage sig sammen til det. Men for eksempel, går du ind for, at vi skal afskaffe velfærdsstaten helt? Nej, men jeg går ind for, at der skal strammes rigtig meget op på reglerne. Men det er primært den økonomiske støtte til folk uden arbejde? Eller? Ja. Hvad er sådan noget med at vi får... Hvad er sådan noget med SU? SU, der synes jeg også godt, at man kunne spare nogle penge. Altså nu får jeg for eksempel 2800 for ikke at lave en skid. Altså det synes jeg ikke er helt optimalt. Selvfølgelig er jeg glad for pengene, men det er ikke fordi... Men de bliver ikke brugt til noget, hvor man tænker, at det er... De bliver brugt til tøj og mad. Altså det kan man jo sagtens... Ja, det sad jeg også og snakkede med nogle af de andre om, at jeg går ind for, at også til hjemmeboende, at der også skal være SU til dem, der bor hjemme. Ja. Men jeg synes, at pengene skal bruges på, at man så sparer op til at kunne, til når man skal flytte hjemmefra, eller som jeg ved, der også er nogen, der gør, at betaler for at bo derhjemme, når de er fyldt af. Men det kunne være meget fedt, sådan, ligesom med feriepenge, hvor de går ind på en konto for sig selv-agtigt. Altså sådan bliver sparet op, så i stedet for, at man får pengene udbetalt i SU'en, så gik de ind på en opsparingskonto, som man ikke kunne løse, før man var færdig med sin uddannelse. Ja. Men jeg tror, hvis man skulle skære på SU'en, så for eksempel sådan nogen, som har har et fritidsjob, der kan jeg ikke nødvendigvis se, hvorfor de også skal modtage SU. Fordi de tjener måske lige så meget som en, der får SU. Ja, lige præcis. Og så får de jo bare flere penge, uden egentlig nødvendigvis at skulle bruge de ekstra penge. Ja, lige præcis. Altså jeg har jo et ungdomsjob ved siden af, men det er så om natten, så det påvirker ikke min skole. Og udover det, så får jeg den højeste SU, så jeg har omkring 5.000 om måneden. Og det er jo ikke optimalt for nogle af dem, som der ikke har tid til et ungdomsjob, men får den laveste SU. Altså. Nej, og derfor synes jeg heller ikke, altså jeg kan godt se, at SU'en måske, at man godt kan skære på SU'en, fordi det måske ikke er alle, der bruger de penge så fornuftigt eller bruger de penge til det, de nu er tænkt til. Ja. Men selvfølgelig, det vil også bare gå ud over nogen, altså, som virkelig har brug for de penge, fordi deres forældre måske ikke betaler noget som helst overhovedet. Fordi der er jo også bare nogle aktiviteter, når du går i for eksempel i gymnasiet, hvor du bliver sådan, ligesom afskåret fra nogle ting, hvis du ikke har de penge til at betale. Ja, det er klart. Men sådan er det jo også. Altså hvis der er nogen, som der skal have SU, så synes jeg, at det skal være nogle regler, som der gælder alle. Altså det skal ikke kun
For eksempel så synes jeg ikke kun, at det er udeboende, der skal have SU. Fordi det rammer også rigtig mange hjemmeboende, som der ikke har mulighederne for at have et arbejde. Men jeg synes måske godt, at man kunne skære i det, så de ikke fik lige så høj SU. Men hvis reglerne gælder for nogen, så synes jeg, vi skal give det. Så det vil sige, vi er enige om, at man kan godt skære på SU'en, men det skal stadigvæk, altså alle skal have mulighed for at kunne modtage SU. Ja, fordi at med mindre at de tjener så meget i forvejen, så en på SU vil kunne få det samme som. Altså jeg synes faktisk, hvis man har et fritidsjob, hvor man tjener lige så meget, som man vil få i SU, så synes jeg ikke, man burde have mulighed for. I hvert fald bare den laveste SU. Ja. Fordi at selvom at man kan jo altid sige, at hvis der er nogen, der får den laveste, så er der altid nogen, der finder et hul i systemet og får samme SU, selvom de har et job ved siden af. Så det vil altid, hvordan skal man forklare det? Altså, det vil altid, selvom at der er nogen, som der får den højeste SU, samtidig med nogen, som der får den højeste SU, som har et arbejde, så kan man jo ikke, altså, så er det jo penge, de har tjent, kan man sige. Så jeg synes ikke, at SU'en som sådan skal påvirkes af, hvad man tjener ud over det. Men jeg giver det ret i, at den skal skæres, så man ikke bare kan bruge penge løs, som de siger, ligesom cafépengene. Ja, fordi igen, hvis du går ind og siger, at hvis du tjener så meget selv, så kan du ikke få SU. Så er det jo igen, gør man jo igen ind og gør sådan, så folk ikke nødvendigvis gider arbejde for at få. Præcis. Fordi så kan de lige så godt lade være med at arbejde, og så betaler de ikke skat af det, og så får de bare gratis penge. I stedet for at betale skat, ikke? Så jeg synes ikke, at man skal afskaffe et SU for dem, som der arbejder, fordi at, så tager de den med mod og siger op, og så får de SU. Okay, så det vil sige, vi er nok enige om, at vi ikke vil afskaffe velfærdsstaten fuldstændig, men er lidt uenige om, hvilke steder man skulle skære i den. Ja. Så ikke vi må sige. Hvor langt kunne den være?